Og så blev det splugsa lektion 3. Og her i lektion 3 skal vi tale om tillægsord. Og tillægsord kan man også kalde for adjektiver. Og de ord, hvor man kan sætte at være foran på dansk, det er jo tillægsord. For eksempel at være klog, at være dum, at være stor, at være lille. Det er alt sammen tillægsord, der beskriver et eller andet. Og på splugsa, der har vi et ord som mlaksa. Det betyder klog, og det, der er interessant med splugsa, det er, at det her sprog kan godt lide at bare genbruge det her ord, og så bare indsætte lu ind i midten, og så får det den modsatte betydning. Så det er en måde måske at spare på ordene på. Så mlaksa, klog, mlaluksa, så har vi pludselig dum, hvor man på dansk så har to forskellige ord. Det samme med baksa, stor, baluksa, lille. Så man har genbrugt ord her og bare indsat lu, og så har man den modsatte betydning. Og så har vi sådan en som maksa, der betyder glad. Og hvis man så siger maluksa, vi kan se, at der er kommet lu ind i midten, jamen så betyder det det modsatte. Trist og ked af det. Liksa, god. Liluksa, dårlig. Luksa, høj. Luluksa, lav eller kort. Modsat betydning på grund af elu. Tuksa, syg. Tuluksa, rask. Igen har vi den der modsatte betydning. Og husk, I kan bestille bogen ved at skrive til den her e-mailadresse. Så skal vi også lige kigge lidt på ental og flertal. Så vi kan fx sige, jeg er glad. Ux, dux, maxa. Jeg er glad. Eller vi kan sige, du er stor. Ax, dux, baxa. Så ux betyder jeg. Ax betyder du. Dux svarer til den danske er. Så det er ental. Læg så mærke til på dansk i flertal med tillægsord. Så har de det med at skifte. Der kommer et e på. Det ser man ofte. Og så hedder det pludselig, vi er glade. Man kan altså ikke sige, vi er glad. Vi er glade. Men på splugsa, der ændrer den sig ikke tillægsord. Så det er ligesom på engelsk. Så max betyder vi. Dux er. Vi er. Maxa. Glade. Og det samme med, I er store på dansk, skifter stor, der kommer e på, men på splugs, det er bare det samme tillægsord. Vix, dux, baxa, vix betyder i, dux er, baxa, stor. Og bonusviden, som jeg allerede har været inde på, at på den her måde, i forhold til tillægsord, der er engelsk faktisk, engelsk er faktisk et let sprog, og det er det blandt andet, på grund af sådan noget som, at det er ligesom med splugsa, der skifter tillægsord, ikke? I forhold til, om det er ental I am happy, eller flertal we are happy. Så der er simpelthen mindre, man skal huske på, når ordet er det samme i både ental og flertal. Det giver god mening. Prøv så at lave den her oversættelse. Og her er en liste med tillægsord, og herover vigtige ting, man skal huske på. Så hvis man støder på sådan en som dukslu, det betyder altså er ikke. Så hernede, dukslu, det betyder er ikke. Og ellers så har vi også her pronomner, som man kan se, hvad de hedder på dansk. Prøv så at oversætte de her 7 sætninger til dansk. Så sæt videoen på pause, prøv at gøre det, og så retter vi dem sammen bagefter. Så retter vi sammen. Ax dux luxa, du er høj. Plax dux luma luxa, han er ikke ked af det, eller han er ikke trist. Ux dux luluxa, jeg er lav. Plix dux baluxa, hun er lille. Ax dux mlaxa, du er klog. Max dux tuxa, vi er syge. Hax dux luxa, de er ikke raske. Okay, tak fordi I kiggede med, og så ses vi igen i lektion 4.